Men man kan sige, som udgangspunkt, hvis jeg vil køre racerbil, så har man lidt problem, fordi der er jo 3 pedaler nede i bunden af sådan en bil. Så jeg skulle alt flytte op til hænderne. En racerbil, den er jo noget anderledes fra en standardbil. En standard invalidebil, den vil altid have automatgear, og det kan slet ikke lade sig gøre i en racerbil. Så alt, hvad der hedder gearkasse og kobling og så videre, det er standard racerudgave det her. Så det vi først og fremmest skulle løse, det var selvfølgelig gassen. Og speederen, den sidder bag ved rattet. En aluminiumsring her, jeg kan trykke ind. Så sidder simpelthen en elektrisk motor med et kabel, der hiver fat i speederpedalen. Så når jeg hiver gasringen ind her, så træder den pedalen ned. Det næste, det er bremsen. Den har vi her. En stang, der kommer op her med en vandret pind frem på bremsepedalen. Så når jeg trykker her, så er den simpelthen, det gør, at den bevæger bremsepedalen for mig. Meget simpelt, helt mekanisk, så ikke noget elektrisk, der kan gå i stykker osv. Så bremsen er altid utrolig driftssikker. Koblingen, det er ligesom bremsen, en stang frem på koblingspedalen, så kan man sidde herover, så kan man træde koblingen ned med venstre hånd. Og så er vi klar til at køre. Vi har en speeder og bremser og kobling og hele. Så kobler jeg ud med venstre hånd, sætter den i første gear, så giver jeg gas med højre hånd. Så er jeg klar til at slippe koblingen, så giver jeg gas med højre hånd, slipper koblingen med venstre, så siger det og så siger den, så skal den allerede have andet gear, og jeg skal skifte gear med den hånd, jeg sidder og giver gas med, så må jeg hurtigt slippe koblingen og give gas med venstre hånd i stedet for med højre, så er jeg klar til at skifte gear. En sekventiel racergearkasse, der skal man bare rykke tilbage for at give op. Man skal ikke engang bruge kobling, man skal ikke engang slippe speederen. Så jeg giver op, så er det første gear, så er det andet gear, så er det tredje gear, så er det fjerde gear, så er det femte gear, så er det sjette gear, så kører 200 km i timen. Så kommer man ned og finder langsiden, så er jeg klar til at skal bremse. 100 meter før svingen kommer, der bremser alt, hvad jeg kan med højre hånd, og jeg styrer med venstre. Den skrider lidt med bøjen, så jeg er klar med styre. Og så er det, at jeg skal have den fra 6. gear ned i anden gear, inden svingen kommer. Så jeg kører nu 200 og bremser med den ene hånd og styrer med den anden, og jeg skal nu vælge muligvis at slippe med den ene af dem for at give gear ned. Det skal jeg heldigvis ikke. Jeg bremser med den højre hånd, styrer med den venstre, og så har jeg et meget, meget smart system. Til min venstre tommelfinger herover, der har jeg et system, der aktiverer endnu en motor med et kabel, der sidder frem på gearstangen. Så når jeg nu bremser og styrer, så trykker jeg på knappen her, den står nu i 6. gear, og nu står den i 5. gear, 4. gear, 3. gear og 2. gear, og så er jeg klar til at dreje. Det er fandme smart. Da jeg startede med at køre i år 2000, der var der endnu ikke sekventiel gearkasse på racerbilerne. Der hed det så, at man skiftede som et normalt H-gear, stadigvæk uden at bruge kobling. Der fik jeg lov at bruge en sekventiel gearkasse, fordi at det her kabeltræk, det kan rykke gearstangen fremad, men det kan ikke skifte i en H-gearkasse. Det kan trykke den fremad, så jeg fik lov at køre med en sekventiel gearkasse, mod at jeg havde simpelthen det her håndbetjening. Og der gik ikke ret mange løb. Jeg havde vundet mit første race. Det var faktisk tredje løb, jeg stillede op i. Der var jeg heldig at vinde. Og så var der en af konkurrenterne, som der sagde, han synes faktisk, det var drønende uretfærdigt, at jeg fik lov at køre med sekventiel gearkasse. Fordi når jeg skulle give op i gearne, skulle jeg jo kun rykke tilbage, hvor de andre skulle sidde og gøre sådan her. Hvorpå den pågældende konkurrent får at vide, at han kan da også bare installere en gearkasse med en til min. Jamen, om man måtte det? Ja, det stod alle mangel. Man skulle så bare huske også at installere håndbetjening, fjerne pedalerne og installere håndgas og håndbremse og kobling. Han beholdt så sin H-gearkasse i stedet for. Det her, det er den overvejende grund til, at jeg kan leve et liv, hvor jeg, skulle være glad. Altså det her, det er sammen med mine børn, og det her, det er det, der er mig. Sådan er det. Da jeg skulle til at køre, der fandtes systemer til standardbiler, og der var en enkelt franskmand, der havde kørt lidt, og det var egentlig herfra, at vi snuppede ideen med bremsen og med koblingen. Speederen, den var også sjældent set før. Normalt i en almindelig invalidebil, der har du et håndtag, så er det speederen. Der er ikke lavet en ring, hvor du kan sidde rundt på rattet. Nedgearingssystemet, det var ikke set før. Det var fordi, den her franskmand, han havde et system, hvor han skulle skubbe til gearstangen med armen. Han bremsede, og så skulle han sådan sidde og skubbe samtidig med hånden. Hvilket gjorde, at jeg tror ikke, han vandt nogen racerløb, men han kunne være med. Jeg ville jo fandme være med i toppen. Jeg ville være med til at vinde racerløb. Så jo, det her system med nedgearingen blev opfundet, det var ikke noget, vi havde set før. Det var simpelthen Henning Andersen, der nu er hos Handy Mobil, som der udtænkte det her system for mig. Nedgearingssystemet har hele tiden været en funktion, der hedder, at gearstangen flytter, så når jeg trykker på en knap. Men det startede med at være et luftsystem, der blev hydraulisk system, som jeg faktisk kørte med, da jeg vandt Danmarksmesterskabet. Det var et hydraulisk system med nogle pumper og nogle cylinder og noget meget, meget, meget omstændigt. Men nu er det simpelthen en lille motor med et kabel i. Så det har vi også formået at gøre, ligesom
gøre det lidt simplere hvert år og udvikle lidt, ligesom der er en rivende udvikling inden for motorsport, så er der også en rivende udvikling inden for indretning af handicap-racerbiler. Noget af det, vi gør, også grunden til, at Handimobil har involveret sig i det her projekt, en af grundene, det er jo, at det er nyt, og vi skal opfinde tingene hen ad vejen. Den her speederring bag rattet, i stedet for at man har det gængse håndtag, hvor man bare sidder og trykker, så kan jeg nu betjene speeder hele vejen rundt. Der har der kommet mennesker ud til Handimobil og sagt, vi vil gerne indrette min bil sådan og sådan, og vi vil gerne bede om en Jason Watts speeder. Så hvad er det? Det er den der ring bag ved rattet. Så det hedder Jason Watts speederen, og der kan man sige, det synes jeg er lidt sjovt. Det synes jeg er lidt, det kan man sgu da godt blive lidt stolt af, at man er med til at være lidt innovativ inden for branchen. I min egen bus derude til ungerne, mig selv og ungerne, der har jeg sgu også Jason Watts speederen i, fordi så kan jeg give gas med venstre og skrue på radioen, så kan jeg give gas med højre hånd og spise pomfritter eller softice imens, ikke? Så det giver en utrolig frihed, som jeg jo, hvad skal vi sige, når jeg ved, det kan lade sig gøre, så vil jeg sgu have det. Altså, jeg lader mig ikke nøjes. Jeg sidder ikke og trykker på et eller andet håndtag og kan ikke rigtig, og er dybt taknemmelig for, at jeg får lov at køre bil. Jeg tænker, fint, men hvad kan vi gøre bedre?